Hej så YouTube. I dag skal vi spille noget PvP. Og serveren den lagger lige fint meget. Skal vi lige lagge. Sådan der. Ja, vi skal spille noget PvP-fest. 1,6,1 og man er usynlig. Nej, 1,6,2. Jeg er sådan en rang, der hedder VIP. Det gør sådan, at jeg kan få nogle specielle ting. Ikke det, jeg er på mig. Og vi skal møde en ven. Hej. Og hvem er du? Jeg hedder Philip, og jeg er 10 år. Og jeg er også 10 år. Og vi vil spille PvP-festerne. Og vi har ikke snydt eller noget. Det er bare nogle ting, vi har sparet op til den her video. Ja. Så Jeg var nu... nødt til at ødelægge min konto. Ja. Så nu vil vi PvP. Hvor er du, Philip? Jeg har hoppet ned. Og hvis I ser mig på Minecraft, så er jeg Philip Amalie. Ja. I tænker nok, hvorfor jeg hedder det. Det er en lang historie. Han har en storsøster, der hedder Amalie. Og han hedder Philip, og så fandt de ud af, at det var Philip Amalie. Ja, og det var bare det. Og det her, det er så den danske video. Og der er så en kæmpe sindssyg en med det der læderarmor, som jeg nakker totalt for vildt. Men jeg dør også. Men jeg døde ikke, fordi jeg har de bedste æbler, men jeg døde. Skyd. Jeg kommer into the fray. Prøv vent. Prøv lige 2 sek. Ja, ham der Philip, han er så lige AFK. Han skulle et eller andet. Men ja. I kan se, jeg håber ikke det lagger for meget til, at I ikke kan holde ud og se på det. Ja, jeg kan bedre i lava, jeg går op så langt fra jeg vil. Der er en med de efter mig. Nej. Nå, så må vi starte forfra i YouTube. Skriv bare et kit, der hedder Kit General. Får man så nogle ting? Du skal være en bestemt rang for at kunne få de her ting. Men det er fint. Så det var lidt ærgerligt, da jeg døde. Men det sker samtidig. Man må holde ud, og sådan var det. Jeg døde, og jeg lavede en fejl. Og man kan tydeligt se, at jeg ikke dør ved at døde. Jeg er ikke sådan helt ny på serveren, hvis man skulle kalde det det. Jeg er sådan cirka lidt gammel. Jeg har været inde på den der, hvor vi havde 1,5,2 også. Og det er jo fint. Lidt mange år siden. Og så er jeg tilbage. Og ja, Philip han vendte tilbage. Philip, jeg døde. Nej, Men det var lige meget. I kommer også til at se mig og Dan. Vi kommer også til at finde på et channelnavn. Tænker vi lige over, hvad den skal hedde. Ja. Vi kommer også til at spille lidt survival og måske noget på butter. Ja. Og vi fortæller ikke mere om butter. Og vi sidder her fredag
Ja, Fredag middag aften. Ja, vi har endelig fredag i dag. Fredag! På vores skole kalder vi det en EF-dag, som står for endelig fredag. Ja. Og ved os har vi også noget, der hedder en HH-dag. Det er fordi, vi har en lærer, der hedder Hans Erik, og han hedder Hansen til efternavn igen. Han hedder Hans Erik Hansen. Ja, det ja. Ja, jeg går i 3. B. Og hvad går du i, Danny? Jeg går i en, der hedder 3. C. Ja, noget, der hedder 3. C. Ja. Og I tænker nok, jamen, I burde jo gå i 4. klasse. Nej, jamen, vi gik om i børnehaven, begge to. Ja, så, men så langt bagud er vi heller ikke. Vi er da fint nok i skolen. Ja. Men nu vil vi ikke snakke mere om det. Nu går vi til at spille. Ja, og ja, vi kan godt lave en video mere i dag, tror jeg. Det er Danny, der optager. Ja, det er mig. Mig, der taler nu. Det er mig. Det er min skærm, I sidder og kigger på. Og det er meget måske især min skærm, og jeg sidder optager. Det kunne måske. Ja. Han har også nogle videoer, og hvis I vil se ham i virkeligheden, så kan så sender jeg ham et link til hans video i beskrivelsen. Ja. Men det bliver ikke sådan en lang video den her gang. Nej, men ja, ikke lige den længste. Og jeg har en dirchespad, det havde jeg ikke set. Så måske får vi en Danny for at lave en server. Ja, det er kun måske. Ellers er en, der hedder Tina. Hun får vist også lavet det, hvis det er. Ja, og måske kommer hun med nogle video. Ja. Vi havde bare lige aftalt det ikke i dag. Nej. Det skulle være en drengevideo. Ja. Hvad med Viggo, Philip? Ja. Der er også en, der hedder Viggo, han er jo spændende. Og... Ja, det er ham, der... Når I ser videoen, så skulle du meget gerne stå Philip og Viggo. Basson var i hvert fald den, jeg sender. Ja. Det kan være, at vi sender lidt forskelligt. Men den her server kommer kun til at være mig og Philip, der vi giver jer ikke IP'en. Jo, det gør. Jo, IP'en kommer vist med. Eller vi kan også bare sige den. Nej. Den kommer med i beskrivelsen, sammen med den der link til YouTube-kanalen. Husk at subscribe Philip på det. Nej. I må godt se den så meget I vil. I må godt skrive en kommentar, bare ikke sådan fræk i. Nej. Hvis den er fræk, så er det jo ikke særlig sjovt for ham, for Philip. Han får sådan en, der ikke er særlig sødt sagt. Eller mig og Danny tænker over, at den kommer. Det kan godt være, at den kommer. Men vi skal snakke om det. Danny, hvor meget har du optaget nu? Det kan jeg lige kigge bagefter. Jeg kan lige gå til spawn, jamen at jeg ikke lige flere enderpearls. Nej. No. Hvor lang tid optager den? Det kan vi se lige om lidt. Jeg mener, jeg kan se det. Jeg kan ikke helt huske. Jeg skal lige spawn, så kan jeg lige kigge på vej. Jeg kan ikke helt huske, hvor det er, man ser, Men vi stopper os. Nej, prøv lige... jeg har fundet ud af, hvor man kan se. Der er gået 9 minutter indtil videre. Ja, det bliver måske et kvarter eller 10 minutter. Ja, et kvarter lige indtil videre. Det er vores første... Det er ikke min første video. Jeg lærte 2, men de blev alt for dårlige, så... Det her, det er faktisk vores første bedste. Ja, vi håber, det bliver den bedste.
Og I skal vide, der kan godt være nogen lag. Ja, jeg har haft nogle... En gang der sprang jeg rigtig meget til TNT på min computer. Hvis I kender, at man kan lave sådan en stor TNT ud af uld. Det lavede jeg præcis med TNT ind i. Så sprang jeg, imens jeg stod ind i den. Og jeg PvP'er en med... Han havde dia og et træsvær. Wow, hvorfor med et træsvær fra? Jeg ved ikke. Ja, så var det stensvær. Og... Ja, der kan se min skærm. Nu dør jeg. Ej. Måske. Det ved vi ikke endnu, om vi kan spille Team Fortress. Ja, det er noget, vi lige skal tænke over. Indtil videre lige Minecraft-videoer. Ja. Han spiller sådan noget der League of Legends. Hvis I har det, så bare lige skriv jeg har eller noget. Jeg har League of Legends. Bare skriv det i beskrivelsen, hvis I ser den. Ja. Ja, og så I skriver bare, hvis I vil høre mere om min League of Legends, men det skal ikke være for meget, fordi det ødelægger videoen. Men det må I godt. Philip, jeg er over ved den der store skov, vi har. Nå, den. Jeg håber altså stadigvæk ikke, jeg lagger for meget. Det vil vi håbe. Den jeg kommer ind i den der, nok den der faktisk derinde. Nej, jeg dør. Sneverden. Jeg døde. Men ja, jeg tror faktisk, vi skal til at lige runde af. Vi ses, hvor der kommer en ny på samme tidspunkt. Men der mødes mig og Philip bare som normal mænd vil. I spawn. Så ja, hej. Og jeg bevæger mig ikke siden sidst. Så det her, det bliver en part 1. Vi ses. Hej hej. Hej hej folkens. Farvel.